Nu er vi kommet til Lindesberg Fridhem i Hovelsmåla i Emmaboda Kommune. Cirka 220 km fra Helsingborg, 230 stykker fra Malmø, 11 km uden for Emmaboda by med gode indkøbsmuligheder og en 25 km fra Læsebo by. Så er der udvandrernes let, altså en god vandresti, der følger i Moberg udvandrernes fodspor, går forbi huset, og Mobergstenen ligger bare en 500 meter herfra, så det her er jo virkelig Vilhelm Mobergs hjemtrakter område, hvor han voksede op. Så det er der jo en ganske spændende historie omkring. Grunden her er på 1450 kvadratmeter. Man kan se, græsplænen det meste af det ligger ved en grusvej, som er meget let trafikeret. Det er kun de helt lokale, der går forbi her. Et par naboer, man på rigelig behør i afstand, så det er ikke noget, man bliver generet af på nogen måde. En af den nærmeste er en tysker til fritidsbrug, og den anden ende er det sådan set også en tysker, men en, der bor permanent og ejer jorden rundt omkring her. Er hyggelig og omgængelig. Udsigt over græseng, som man kan se, blandet skov, et æbletræer på grunden, afløb fra omkring 1980, vandbrønd, boring fra 78, 55 meter dyb med rigeligt og godt vand. Og torpet her har aner fra midten af 1800-tallet, som er bygget til i 50'erne engang. Og som man kan se, så er der et ældre tegltag, som synger på sidste vers. Det skal snart skiftes. Det kan godt holdes kørende lidt endnu. Der er reservetegl. Ligger en stak lige herhenne. Så det er ikke utæt, og man kan godt sikkert strække det ud i nogle år endnu. Men man kan tydeligt se, at det er klar til at blive skiftet. Enkeltglasruder med forsatsruder over det meste. Enkelte dobbeltglas. Lille kælder, jordkælderrum. Den her bagsiden af huset er der ny yderbeklædning og også tillægsisoleret. Der er en lille kanap på. Huset er cirka, hvad skal vi sige, 55-60 kvadratmeter i stueplan, plus delvis indrettet og i hvert fald indretningsbar første sal, så der kan godt blive en små 185-90 kvadratmeter beboelse i alt. Og så kan man jo altid bygge sig et gæstehus, hvis man synes, man har brug for mere. Skorstenen er renoveret. Kærkeloven, porcelænskærkeloven, som man ser i det indvendige klip snart, den er også nyrenoveret, muret om. Og så har vi det her lille udhus. Det ser ikke så pænt ud. Det kunne man måske puse eller gøre et eller andet ved. Men lige nu så er det bare til opbevaring, brændeskur. Der har jo været en grukæde herinde engang. Jeg kan stadigvæk se, kæden står der, og der er skorsten. Og man kunne selvfølgelig vælge at indrette til gæsteværelse eller gæstehus, hvis man synes det. Men jeg vil nok sige bedre at få bygget et specifikt til det formål, hvis man vil det. Der er vel en 8-10 km til et par forskellige badesøer. Der er ikke lige gangafstand, så man skal hoppe i bilen og rulle et lille stykke vej. Men som man kan se, så er det en rigtig hyggelig grund. Ikke stor, men der er, hvor der skal være plads til. Og dejligt område. Naturskønt og historisk interessant. Så går vi lige indenfor og kigger. Så er vi kommet indenfor i Lindesberg, på Hovelsmåla ved Emmaboda, til en lille entré her med trapper op til første sal. Menu på gulvet. Og der er lidt sikringsskab her også. Man kan sige, at hele huset er et håndværkertilbud. Det kan bruges på feltfod, kan man sige, indtil videre. Og så videreudvikles efterhånden. Men det er cirka 55-60 kvadratmeter i stueplan, plus indretningsbart loft, så der kan blive de der 80-90 kvadratmeter beboelse. Og her er der så et køkken. Der er vinyl og linoleum på gulvet, eller sådan et plast laminat, må man hellere kalde det. Og så er der lille elkomfur, lille brændekomfur. Og køkkenelementer, vandvarmer. Og det er jo sådan lidt et sammensurium, men det er der, og det fungerer. Elvarme er der over hele huset, men som altid så anbefaler jeg jo, at man sætter en luftvarmepumpe op i stedet for, da det er betydeligt mere økonomisk og praktisk, også når man kan tænde for den hjemmefra med sms.
Huset er aner fra 1850'erne, men bygget til i 1950'erne. Og så har vi de soveværelse. Køl-fryseskab står herinde. Anderledes løsning. Man har flyttet eller lukket en dør der, hvor der nu er badeværelse. Lille indbyggeskab der i køkkenet. Og så går vi ind i stuen. Det er vel det rum, der er bedst i stand. Pæne, brede gulvplanker. Spændpap i loftet med tre ovenover. Hyggelige gammeldags tapeter. Og så er der jo den kakkelovn, jeg nævnte i det udvendige klip. Porcelænskakkelovn, som er nyrenoveret og i orden. Og den er rigtig god at have. Giver god varme, holder længe på varmen også. Ups. Så ruller vi lige videre ud mod badeværelset. Det er, der er sådan en lille mellemgang, så der er badeværelse, det kunne man måske udvide, hvis man synes. Nu er det bare et lille bitte værelse. Der er noget både lagt på væggene, træpanelen, og så er der vinyl på gulvet. Og der er WC, og der er håndvask, og der er bruser. Og ikke mere, men det er jo lige, hvad man skal bruge. Jeg er ved at komme til herinde. Men det er der i hvert fald. Så kommer vi lige op på første salen. Pænt god trappe op. Så er der et halvt indrettet rum, kan man vel sige her. Trapperepo-rum. Som sagtens kunne blive et soveværelse, hvis man synes. Fint trægulv. Træpanel på væggen, og der er strøm trukket op. Og så går vi videre ind i kanaprummet. Midterste rum, som er uindrettet, må man vel kalde det for. Men der er der påbegyndt kanapvinduer. Op i loftet der er der råt op til undertaget. Aviser på væggene. Og så kigger vi lige ind i lille separat soveværelse, som man alligevel må kalde indrettet heroppe. Der er sådan nogle indbyggede klappe ned senge. Meget smart løsning. Og et lille garderobeskab. Så det er ikke så stort, men der er alligevel kan der blive tre værelser heroppe, hvis man synes. Plus soveværelse dernede, og stue, og køkken og bad. Så der er, hvad der skal